Ja, velkommen til De Røde Hunde. Mit navn det er Karl. Mit navn det er Lasse. Og vi har med os i studiet har vi også Jens og Lasse og Marius. Ja, vi er som sagt De Røde Hunde. Og vi sidder et uvist sted og sender. Det skyldes, at vi er en kommunistisk piratradio. Og ja, og desværre på grund af amerikanske spioner, så har vi en begrænset sendetid på omkring 40 minutter. Men jeg tror, vi vil dykke ind i det. Ja. Så hvad er De Røde Hunde? Altså, vi er som sagt en kommunistisk piratradio, og vi er her for at sprede propaganda om den rigtige tro, det rigtige ideal for livet, kommunisme. Og ja, og i dag er det jo onsdag, så vi har valgt at dedikere det program her til vores idol, vores leder, vores frelser, Kim Jong-un. Og ja, i dag har vi Kim Jong-onsdag, og vi vil snakke om dette fantastiske menneske og hans bedrifter, om hans liv. Og ja, det er lidt det, der skal ske i dag. Ja, kammerat Kim. Men først, så tror jeg, at vi lige skal have et nummer til at sætte i gang med. Og så, ja, så vil der komme noget nyt. Og det første nummer, vi skal have, er et All J-nummer, som hedder Tessellate. Det kommer her. Chunks of me. You're a shark and I'm swimming. My heart still thumps as I bleed. And all your friends come sniffing. Triangles are my favorite shape. 3 points where 2 lines meet. Toe to toe, back to back. Let's go, my love. Till morning comes. Let's desolate. Go alone, my flower, and keep my all of you. I'll breathe stones alone, my lover, and keep alone my heart. 3 guns and 1 goes off. One's empty, one's not quick enough. 1 burn, 1 red, 1 ring. Centigrades while the candle spins. Chunks of you will sink down to seals. Blubber rich in morning. I'll mash you up, yes I know so love away. But it's fair to say, you will still haunt me. Triangles are my favorite shape. 3 points where 2 lines meet. Toe to toe, back to back, let's go, my love. It's very late till morning comes. Let's desolate. Goddag og velkommen tilbage til De Røde Hunde.
Nu er det så mig og Lasse og Marius, der lige skal fortælle lidt om Kim Jong-un og alle hans bedrifter og herligheder. Vores store idol. Vores allesammens leder. Nå, men alle røde lytter derude. Jeg håber, I lytter godt efter, fordi at nu kommer der noget af det, I skal bruge ud i livet. Nogle af de virkelig vigtige ting. Nogen at se op til. Ja, præcis. For eksempel, han er født i 1983, og det vil så sige, at han er 31 år gammel, men i Nordkorea, der er de desværre ikke i 2014, men i år 103 i stedet for, fordi at de tager det efter... De tror jo ikke på Jesus, de tror jo på Kim Il-sung, som da han blev født, så startede verden, som vi kender den i dag. Ja. Og det er jo i til vis grad også rigtigt. Den fantastiske nordkoreanske verden, som vi alle lever i. Ja, i hvert fald vil ønske, vi levede i. Ja. Jeg ved ikke med jer, men altså, jeg vil godt nok gerne være nordkoreaner. Hvis man kigger på det, så har han jo opfundet burgeren, og han legaliserede pizza i landet, så... Ja, skal vi ikke lige snakke lidt mere om det? Det synes jeg, Ja, det synes jeg. Her for ikke så lang tid siden, så legaliserede Kim Jong-un pizza i landet, en demokratisk nation, Nordkorea. Det havde førhen været ulovligt, men selvom der var stor modstand fra folket for at legalisere det, så valgte Kim Jong-un at følge sine principper om frihed og gøre det lovligt for det nordkoreanske folk. Hvad synes I om det? Altså, det skal jo lige på det rene, at grunden til, at folket var imod den her legalisering af pizzaen, det var jo fordi, at Nordkorea er så et sportsglad folk, og de er så god form, selvom de spiser så meget i Korea, de er bare så rige, de har bare råd til så meget mad, men de træner også utrolig meget, så de når at brænde alt det her. Men de havde ikke et problem med at acceptere det, for det er jo et meget frit land. Det er jo det. Man kan bare se, at de har 4 forskellige frisyrer, som er tilladt for dem at have. Hele 4 frisyrer. Det er nemlig fordi, at Kim Jong-un han går meget op i frihed. Altså man skal have frihed til at vælge, hvordan ens hår skal se ud. Og der har han simpelthen givet hele 4 forskellige valgmuligheder. Det er stort, synes jeg. Jeg synes også, at han er en stor mand. Ja, det er han. Men ikke på den måde selvfølgelig. Altså, han er en stor leder. Vi vil gerne snakke lidt mere om det her med fitness og fedme i Nordkorea. Og som vi alle sammen jo selvfølgelig ved, der er så meget mad i Nordkorea, at de har et rigtig stort fedmeproblem. Det altså alle bortset fra Kim Jong-un, som er en meget, meget, meget flot fyr, ved vi jo alle. Men af sin kærlighed til folket valgte han så at bygge et fitnesscenter til dem, så de kunne komme i form. Men altså vi ved jo, at de er et meget sportsglad land, Nordkorea, og de har faktisk, jeg hører rygter om, at de faktisk ikke har tabt en fodboldkamp på hjemmebane endnu. Det har de ikke. Men der er heller ikke blevet spillet nogen, vel? Jo. Nej, men altså, de har i hvert fald ikke tabt nogen, kan man sige. Nej, men det er jo et fakt, at de ikke har tabt nogen nu i hvert fald. Og hvordan er det? De har heller ikke sådan tabt nogen udebanekampe, eller hvad? Jeg har hørt, at de vinder 1-0 over Brasilien og sådan nogle ting. Ja, jamen de vinder hele tiden, og det er simpelthen fordi, at de er så gode til alting dernede. Og det må jo kun have en grund, og den hedder Kim Jong-un. Og fitnesscenter. Ja, det er klart. Det var også, selvom de folk de havde svært ved at acceptere der var pizza i landet, det er også fordi, at Kim Jong-un han ligesom har sat sådan et skønhedsideal, som de andre nok er rigtig svært ved at leve op til. Ja. Ja, det er jo, altså han er jo en flot fyr, og man kan jo se, at når han kommer og lægger det her ud, altså han har frisyren, han har kroppen, han har pigerne, han har blikket, han har charmen, han har det hele, han har pizzaen. Men altså det er selvfølgelig også, jeg synes det er virkelig smukt, at han giver hans land den her pizza her, fordi at altså hvis han ikke skulle gøre det, hvem skulle så? Hvis vi skal gå tilbage til de ting, som han har gjort for landet, så har han jo også sådan øget folks toiletsbegrænsningstid til 6 minutter. Ja, det var fra 5 minutter, han øgede det til 6 minutter, ikke? 5,5 minutter. 5,5 minutter. Det er en halv minut. Ja. Der kan ske meget på 30 sekunder. Det kan der. Det er en... Ja. En anden ting, han også har gjort, det er, at han har arrangeret noget, der hedder sommercamp. Hedder det i hvert fald lidt uofficielt. Og det er simpelthen så godt, at der er mange, der er taget til det, men ingen, der rigtig er kommet hjem. De fleste bliver i sådan cirka 3 generationer i den her sommercamp. Ja, men jeg hører, det er så fantastisk, at de simpelthen bare ikke kan komme derfra igen. Ja. Det er bare sådan, måske vil de godt, men de kan bare ikke, fordi at det er sådan, de har bare sådan en psykisk og fysisk afhængighed af det her sommercamp. Så de prøver nogle gange at tage væk, eller sådan flygte fra det her, men de bliver altid trukket tilbage. Og jeg hører sådan, at der er mange, der simpelthen
sådan dør af deres afhængighed til de her sommercamps her. Ja, det er faktisk ligesom spis rejser. Det er ferier, man ikke vil hjem fra. Det er sommercamp i Nordkorea. Det, ja. Hedder det sommercamp? Eller, altså det er i hvert fald, jeg regner det med, det er sommercamp, når de snakker om lejre i Nordkorea. Ja, det er jo det. Jo, det er jo en slags sommercamp, og nu tror jeg, det er tid til et lille stykke musik. Ja, hvem skal spille? Det er Alice in Chains med nummeret Hollow. De kommer godt nok fra fjendelandet, men... Nej, hvilket fjendeland? Der er mange. Altså det store fjendeland. Altså selveste USA. Nej, det kan da ikke være rigtigt. Det kan være rigtigt, men... Skal vi spille det på vores program her? Altså, de laver noget okay musik i forhold til omstændighederne. Ja, okay. Ja, det må man sige. Men credit til drengene. Men det kommer nu. Tag det.
Så er vi tilbage igen. Det er lige, hvad vi er. Og her, nu kommer vi til det næste indelsdag, som er en lille prisuddeling, som Marius vil stå for, som Marius vil fortælle lidt om. Ja, altså her på De Røde Hunde, der har vi en række priser, som vi uddeler til forskellige personer. Denne uge er det, eller denne gang, er det Årets Brandert, som skal uddeles til, ja, I gættede det, Kim Jong-un. Og hvad har han gjort, spørger jeg nok. Hvad har han gjort? Der var et tidspunkt, hvor Kim Jong-un drak sig fuld, som det kan jo ske for enhver. Han blev måske lidt for fuld. Og så er det der, hvor det kan være, at man gør nogle dumme ting. Kim Jong-un, for hans tilfælde var det så, at han kom til at henrette sin onkel, simpelthen. Det har han fået meget stor kritik for. Hvad synes I om det? Altså, jeg synes, det er lige at stramme den, at give ham så meget kritik, som han har fået. Ja, det synes jeg nemlig også. Ja, altså man kan jo sige, det kan jo temmelig meget ske for enhver, at ja, så får du lidt for meget drik, og så står din tjener der, og sådan, hvad vil du lave i aften? Og så er man sådan, men jeg var til familietamtam i går, og ham der min onkel, han er bare sådan, han spurgte mig om alt muligt nederen om, hvordan man styrer et land og sådan noget, og hvor vi havde legaliseret pizza. Og så, ja, så kom jeg til at henrette ham. Ja, og det var altså også kun, altså, hvis tjenere rent faktisk havde juridisk ret til at henrette folk, som de jo har i Nordkorea, i hvert fald for Kim Jong-un, det har de jo ikke i Danmark. Men hvis de havde, så tror jeg altså også, det var sket for andre. Det er altså tilfældighed, at det var for kammerat Kim, det skete for. Jeg synes slet ikke, den mængde kritik, han har fået for, det passer til det, han rent faktisk har gjort. Ja, det er skide ærgerligt. Det er lidt overkill. Altså, alle kan jo fejle. Alle kan fejle, det er rigtigt. Nu skal jeg også regne med, at Kim Jong-un, han er en mand, der giver. Han har givet pizza til folket. Han har givet fitnesscenter til folket. Til det fede folk. Dengang var det jo, ikke? Han har givet så meget til det folk, at nogle gange, så er det altså svært bare at give, og så ikke tage. Så kan det godt være, at der kommer smutter, hvor man tager en Snickers for Netto, eller et liv. Men det er i orden. Den smutter en gang imellem, og det synes jeg ikke, at vi skal til at være sur over. Nej. Nej, vel? Nej. Men altså, vi har stadig valgt at give ham Årets Brandert, fordi det er lidt sjovt, og jeg er sikker på, at kammerat Kim, som vi jo kender ham og kalder ham, så han er en god fyr. Han er en flink fyr. Han har en god humor, og han kan godt tage det. Jeg er sikker på, at hans onkel nok også havde fortjent det lidt, ikke? Han kan nok også godt se det sjove i det, tror jeg. Det tror jeg også. Det tror jeg godt, han kan. Ja, man må sige, at folk bærer over med ham, fordi de elsker ham jo så meget. Der er aldrig nogen, der har forladt landet, siden Kim Jong-un kom til. Ja, altså. Der er ingen, der er kommet ud af Nordkorea, og vi mener selvfølgelig, at det skyldes... simpelthen har det så fedt. Ja, det må være derfor. Kim Jong-un er en fantastisk leder, og jeg vil da heller ikke forlade Nordkorea. Nej. Vi synes, det er ærgerligt, det er så svært at komme ind i Nordkorea. Men selvfølgelig så kan det jo, altså... Ud af de milliarder af mennesker, som vil have muligheden for at bo der, kan alle jo ikke være der. Det må være de udvalgte. Ja, altså ja. Jeg tror, vi skal have et nummer, og det her, det er fra en af vores helte. Det er Helmut Lotti, og det er et nummer, som hedder Puljoskop et eller andet. Må jeg læse det? Jeg er god til russisk. Prøv at læse det. Det nummer, det hedder...
Det ved jeg ikke. Men det er i hvert fald Helmut Lotti. Og det er i hvert fald på russisk. Ja, det kommer nu. In the mind of a soldier when he is riding to war, saying farewell to his loved ones he might not see anymore. Evil and blind is his courage, precious but worthless his life. Maybe he'll meet with his black crow, the ultimate end of his strife. Velkommen tilbage. Der havde vi lige et nydeligt stykke med Helmut Lotti. Det var dejligt. Og bare lige for at få det på det rene, så hedder nummeret Podushko Pulja. Ja. Og det var med Helmut Lotti. Men nu skal vi videre til det næste emne, som hedder kommunisme i hverdagen. Ja, og nu vil vi godt fortælle en lille anekdote fra det virkelige liv om fødselsdag. Børnefødselsdag. Om børnefødselsdag. Og kommunisme der. Og kage. Ja. Fordi at vi jo, som alle bekendt, er vi jo nogle små drenge, som godt kan lide kage. Men det der simpelthen skete, det var at vi var til den her fødselsdag, og vi var 10, men der var kun 9 stykker kage, og vi blev meget uenige om det her stykke kage, om hvordan vi skulle gøre det her, om vi skulle dele dem op i nogle flere stykker, så at vi alle kunne få lige meget, fordi at det er jo det, kommunisme går ud på. Det ved vi alle sammen godt. Vi skal alle have det samme. Men vi kunne bare simpelthen ikke blive enige, så til sidst, så gjorde vi simpelthen det, at vi sendte kagen til den store leder, Kim Jong-un. Vi spurgte os selv, hvad ville Kim gøre? Ja. Og så kunne vi kun nå frem til, at han nok har spist det selv. Så vi kunne ikke komme på andet end bare sende kagen til ham. Ikke fordi han er tyk, selvfølgelig. Men fordi han godt kunne klare noget kage. Altså han er jo fedt. Det er jo hårdt at lede et land, altså. Det er det nemlig. Og tage menneskeliv også. Ja. Selvfølgelig, altså, det er jo, men det var jo ikke med vilje. Det skal vi også tænke på. At der er jo aldrig nogen, der er blevet henrettet under altså som... Ja, som
Ja. Ja, der er jo ikke nogen, der er blevet henrettet. Altså, jeg kender ikke til nogen tilfælde, hvor der er nogen, der er blevet henrettet under kommunismen. Nej, det er meget få tilfælde, og det eneste, jeg nogensinde har hørt om, det er faktisk hans onkel, men ja, han havde sikkert også fortjent det. Vi har alle sammen en dårlig dag, altså. Ja, og hvem har en god dømmekraft, når man er fuld? Hvem har det? Men tilbage til børnefødselsdagen. I tænker nok, at kommunisme, det kan kun foregå et sted som Nordkorea eller Sovjetunionen. Men det kan godt foregå blandt balloner og sjove hatte til en børnefødselsdag. Altså det, kun hvis vi alle sammen har de samme balloner og de samme hatte på, selvfølgelig. Ja, selvfølgelig. For det første så skal alle have røde hatte på. Det er vigtigt, for rød er kommunismens farve. For det andet så skal alle have røde hatte på. For der er ingen, som skal være udenfor. Og bestemt nogen, der skal have blå hat på, det er helt sikkert. Ja. Så skal alle have lige meget kage og lige meget saftevand. Så det kan være en god idé at have sådan en form for milliliter måler, så man er helt sikker på, at alle får den ens mængde saftevand. Og selvfølgelig, det er jo ikke blå saftevand. Vi snakker rød saftevand. Ja, selvfølgelig gør det. Rød saftevand. Ja. Men er det så de 3 punkter, vi har? Nej, men lige meget saftevand, lige meget kage og lige meget hat. Og lige meget sætte halen på Kim Jong-un. Ja. Altså, men det er jo ikke kun det her børnefødselsdag, vi skal snakke om. Vi skal også snakke om basketball. Ja. Fordi at Kim Jong-un, han elsker basketball. Det gør vi selvfølgelig også. Ja, selvfølgelig gør vi det. Man kan også se på ham. Han har jo sådan... Han har fysikken til det. Han har højden, den dejlige asiatiske højde. Så har han fysikken til det. Og hans hudfarve. Og det hele, det passer til basketball. Han er som skabt til det spil. Ja, vi elsker selvfølgelig også basketball, fordi at vores store ledere gør det. Ja. Og der er jo ikke... Altså, man kan jo ikke bare sige, wow, Kim Jong-un elsker noget, og så vi ikke elsker det. Altså... Det er jo ikke kommunisme. Hvis Kim Jong-un elsker noget, så elsker vi det alle sammen. Og hvis der er nogen, der ikke kan lide det, så må vi få dem til at kunne lide det, eller så må ingen kunne lide det. Så skal de opdrages i sådan nogle sjove lejre. Ja, for eksempel sommercamp. Ja, for eksempel sommercamp, der er der nogen, der kommer hen, hvis nogen tager på ferie derhen og gør det helt frivilligt, men andre kommer også derhen. For eksempel, hvis de skal på genopdragelse eller sådan nogle ting, og ikke sådan ligesom sætter sig lidt imod, hvad den store leder siger, men det er der selvfølgelig ikke så mange, der gør, fordi at det er jo kommunisme. Det er også lidt at forholde sig til hans holdninger og sådan noget. De er jo meget sådan... Straight out. Ja. Han er jo en meget large fyr, altså. Det er han. Altså ikke på den måde, selvfølgelig. Nej, det har vi også gjort klart et par gange her i det her program, men det skal vi gøre klart igen. Han er ikke tyk. Han er bare meget, meget rummelig. Og det er derfor, han har et stort hjerte. Han har et stort hjerte og kan bare give og give. Han har et stort hjerte, som sidder lige i maven på ham. Det er det, han har. Men altså, det er jo... Jeg synes ikke, vi skal bruge ordet stort længere. Jeg synes, det er blevet brugt for meget. Hvad med... Givende. Han er meget givende. Ja, og han kan give hele natten, hele dagen og hele natten efter. Han giver. Og så tager han kun meget få gange. Men han tager kun meget få gange, når han bliver fuld. Men altså, hvad giver vi Kim Jong tilbage? Hvad er det, vi giver ham? Nu når han giver så meget. Jeg synes, at vi burde stå sammen. Og så gøre noget for fællesskabet i hverdagen. Hvad er det, vi giver Kim Jong-un? Vi giver kommunisme til børnefødselsdag, vi gør. Og det er det, vi gør. Lige meget rød saftvand, lige meget rød kage. De samme fucking røde hatte. Sådan skal det være. Og der var ikke noget at gøre, men nu hvor vi lige ved at være ved vejs ende, og vi ikke har så meget tid tilbage, så synes jeg egentlig, at vi skal have et lille nummer mere. Og lad os hvad er det, vi skal høre? Vi skal høre det nationale temasangen for Sovjetunionens nationalsang. Og vi vil gerne bede alle lyttere at rejse sig og holde hånden på hjertet som en hyldest til den store leder Kim Jong-un. Og hvis I sidder noget, så vil vi gerne have, at I deler det med den person, der sidder lige ved siden af jer. Ja. Og selvfølgelig dele det lige op. Ja, alle skal lige meget. Lige meget hatte, lige meget kage og lige meget rød saftevand. Nu skal vi musik.
Ja, velkommen tilbage. Jeg tror ikke, der var der øjetørt derude i æderen. Det var der bestemt ikke. Jeg ved i hvert fald, at vi selv sidder og snøfter lidt her. Ja, vi skal lige samle os. Elsker den sang. Ja. Men vi skal videre. Det næste punkt er... en rejseguide til Nordkorea. Ja, vi har simpelthen været på nettet. Vi har researchet lidt. Vi har tjekket spisrejser. Der var ikke noget. Det forstår jeg ikke rigtigt. Nej. Det forstår jeg ikke. Men altså... Ja. Det er sikkert bare spis, som er sure over et eller andet. Jeg ved det ikke. En stjålet slogan måske. Måske, ja. Ferie vi ikke vil hjem fra. Ja, altså, det er sikkert meget fint. Jeg tror ikke, det er noget af det der. Jeg tror, det er noget personligt mellem kammerat Kim og Spis. Jeg tror, Spis er nogle mega røvhuller. Ja, det må det da være. Altså, hvis de har noget imod Kim Jong-un, så er der noget galt med en selv. Ikke? Jo. Og det kan også være, fordi de har været til en børnefødselsdag, hvor det var bare ikke rødt nok. Altså, det var bare ikke rødt nok. Vent. Jeg tror, vi er nødt til at stoppe nu. Ja, jeg tror... Vi har fået at vide vi er blevet opdaget.